Jeps. Yes. Jeg hedder Danny Tipping. Jeg har lige vundet junior bodybuilding minus 80 kilo. Ja. Super. Hvor lang tid har du trænet? Jeg har trænet stort set siden jeg var 16. Men det har været ekstremt hårdt her de sidste år til halvandet. Ja. Har det været ekstremt. Hvor gammel er du? 22. 22. Ja. Hvordan føles det for dig? Ja, det er også din debut. Jamen, det er jo for fedt. Det er jo for fedt. Altså, jeg havde ingen forventninger om at vinde. Du har ikke drømme om det? Nej, det havde jeg ikke. Det er for fedt. Okay. Hvad er du planlagt så efter showet af mad? Eskapader? Skal du ud og Jamen, jeg er en del af et hold, som hedder Team Køge, hvor vi faktisk har planlagt at spise på Jensens Bøfhus. Der er reserveret bord til alle os atleter. Vi går ned og spiller af. Ja, så der skal spises. Der skal spises rigtig meget. Vi kunne høre, at du har rigtig meget opbakning også til showet i aften. Hvem er du med? Jamen, jeg havde min kæreste med, og hun havde så sin søster og hendes mor med. Og så havde jeg min egen mor med, og min mors veninde. Og så var der 3 nede fra træningsrummet. Og så som en overraskelse kom min barndomskammerat faktisk. Super. Jeg lå og skrev med ham inden jeg gik på scenen. Han var hjemme, og han var der. Og så kunne jeg så høre ham fra scenen af. Det var så fedt. Fedt nok. Det var så fedt. Det var i gang med. Ja, jeg blev vildt overrasket. Det havde ikke... Ej, jeg blev glad for at se ham dernede. Nej, det går op med en god opretning. Det kommer nok til at høre derude. Helt klart, helt klart. Hvordan ser fremtiden så ud? Hvad har du planlagt? Får vi til næste år? Eller? Diæten var faktisk så hård, så jeg havde planlagt, at det var min første og sidste gang. Ja. Men det at stå på scenen, det var jo... Okay, det var fedt. Så det ved jeg ikke. Lige nu kan jeg ikke sige det. Hvis min kæreste kan holde det, hun har jo lige så meget som jeg har. Ja. Hvis hun kan holde til det, så kan det godt være, at jeg kommer på næste år. Fedt. Men lige den næste uge, der skal der altså vises, og der skal der altså bare hygges igennem. Ja, det er så lige til stilling til, når man lige står efter lang diæt og været på scenen, og så er det færdigt. Ja. Endnu en gang, tillykke. Tak for det. Tak fordi du stillede op. Ja. Der er lige fået close-up på kvinden der. Så er jeg glad, mand. Super, tak for det.